Mine klassekammerater, der spillede fodbold, men jeg tror, vi i hvert fald i Danmark, selvfølgelig sammen med FC København og Vindeland, børn måske nødvendigvis har derhjemme. Vi har brug for den forstærkning. Ja, men altså, det jeg primært kom med, det var jo mit liv. Min spillermæssige karriere, overgangen til at være træner, hvad det kræver at være træner, hvor meget vi arbejder, hvad vi arbejder med, indtoget for eksempel af data i fodbold, hvor meget der bliver brugt af ressourcer på den slags. Du startede jo din professionelle karriere her i Køge Boldklub, moderklubben, en af moderklubberne til HB Køge. Kan du ikke fortælle om den tid, du havde i Køge? Ja, fuldstændig fantastisk tid. Startende i ungdommen. På et dejligt hold. Kom op på førstholdet med Eske, med Carsten Jensen, Morten Hansen, Jimmy Kastrup, Tommy Olsen. Store spillere i Køge Boldklub på det tidspunkt. Være med til en oprykning i 2002. Hvor jeg så desværre bliver skadet i starten i Superligaen og rykker så til Brøndby, men en tid med et fantastisk fællesskab, og min fornemmelse er, at HB Køge er godt på vej den vej igen. Og du kommer jo selv fra kommunen tidligere. Hvor meget følger du med i HB Køge? Ja, jeg følger rigtig meget med. Ser så vidt muligt deres kampe, når de er i tv, og har været på stadion et par enkelte gange. Ofte så skal det jo selvfølgelig passe ind i forhold til mit eget schema i Brøndby, men jeg følger rigtig meget med, og der er ingen tvivl om, at det er en af de klubber, som jeg har nogle følelser for. Jeg vil i hvert fald sige, at der er måske AU. Ja. Det er sagt i dag, jeg importerer vinen, og jeg importerer det selv. Jamen, så det er et meget dyr ende.